I den her video, der vil jeg vise, hvordan man strikker netpatent rundt på rundpind her. Jeg har lige slået et lige antal masker op til at vise det med. Og når man strikker netpatent rundt, så kan man altså gøre det på to måder. Enten så kan man strikke rundt, som jeg kommer til at vise nu her, og så har vi altså hver anden omgang med vrangmasker. Eller også så kan man gøre det, at man vender, sådan så at man ikke har nogen vrangmasker. Men her der kommer jeg altså til at vise det med vrangmasker, hvor vi bare strikker rundt. Og når vi strikker netpatent, så har vi en omgang, hvor vi etablerer netpatenten, og efterfølgende så har vi 4 forskellige omgange, vi gentager. Og det lyder lidt mere kompliceret, end det egentlig er, fordi omgang 1 og omgang 3 er stort set ens, og omgang 2 og omgang 4 er stort set ens. Jeg har også beskrevet dem under den her video, hvis du lige har brug for at se det på skrift. Men først så skal vi altså have etableret den her netpatent, så jeg samler lige mit arbejde her, og når jeg skal etablere, så strikker jeg en vrang, laver et omslag og løfter en maske løs af. Så den første maske strikker jeg vrang, og så laver jeg et omslag, sådan der, og løfter den næste maske af, og det gør jeg ved at gå ind her fra højre mod venstre, og løfter den af. Og det er altså det, jeg gentager. Så en vrang, omslag og løst af. Nu er jeg færdig med den her etableringsomgang, så nu har jeg altså en masse masker, der ligger her i forbindelse med omslag. Så nu skal vi i gang med selve netpatenten, og jeg starter selvfølgelig med en omgang 1, som hedder strik 2 ret og flyt omslaget. Så hvis vi kigger her, så har jeg den første maske, der ligger her for sig selv, den strikker jeg ret, og den næste maske, den ligger her under omslaget, så der skal jeg altså lige have flyttet omslaget, så jeg går sådan ind under omslaget. Hvis du har svært ved at kende forskel, så træk det lige lidt fra hinanden, så kan du se, at det er omslaget, der ligger løst. Men jeg går altså ind under omslaget, så jeg kan lige få skubbet det væk, og strikker den næste ret. Så det var altså 2 ret, og så flytter jeg bare omslaget. Strikker 2 ret, finder den anden her bag ved omslaget, sådan der, og flytter omslaget. 2 ret, og løfter omslaget over. Så er jeg tilbage ved omgangens start her på min omgang 1, og skal altså i gang med en omgang 2. Og på omgang 2 og 4, så skal alle de masker, der ligger alene, have et omslag, og dem, der ligger sammen med et omslag, skal strikkes vrang sammen med omslaget. Så den første her på omgang 2, den ligger alene, så omgang 2 starter med omslag og løst af, og så den her, der ligger med et omslag, der skal altså strikke maske og omslag vrang sammen. Og det er simpelthen bare det, jeg gentager. Så omslag, løst af og omslag sammen med maske, vrang sammen. Så er jeg færdig med omgang 2 her, og skal i gang med en omgang 3. Og jeg lovede jer jo, at omgang 1 og omgang 3 var stort set det samme. Omgang 1 startede sådan her med en maske, der lå alene, og en maske, der lå med et omslag. Omgang 3 starter derimod sådan her, med en maske, der ligger med omslag, og en maske, der ligger alene. Så hvis vi bare følger vores maskebillede her, så kan vi se, at en omgang 3, der starter jeg med en ret, flytter mit omslag, og så er vi altså tilbage til den samme rytme som omgang 1, hvor jeg strikker 2 ret og flytter mit omslag. 2 ret og flytter mit omslag. Så er jeg færdig med omgang 3 her, og så skal vi i gang med omgang 4. Og den har jeg jo også lovet er stort set magen til omgang 2. Og hvis du kan huske omgang 2,
så startede den med en maske, der lå alene, og en maske, der lå med omslag. Ved omgang 4 starter vi med en maske, der ligger med omslag, og en maske, der ligger alene. Og på omgang 2 og 4 skal alle masker, der ligger alene, have et omslag, og alle, der ligger med omslag, skal strikkes vrang sammen. Så på omgang 4 starter vi altså med at strikke den her maske vrang sammen med omslaget. Og masken, der ligger alene, får et omslag og bliver taget løst af. Maske, der ligger med omslag, vrang sammen med omslag og maske alene får et omslag. Så det er altså fuldstændig det samme, vi gør. Vi starter bare omvendt. Og som I kan se, så ligger maskerne jo faktisk også som de skal, så der går altså ikke mange minutter, før du ikke behøver at holde øje med, om du er på en omgang 1 eller 3 eller 2 eller 4, fordi at du simpelthen bare skal følge dit maskebillede, lige så snart du har lært det at kende. Og det var slutningen på omgang 4, jeg lavede der, så nu er jeg altså tilbage til en omgang 1. Og hvis vi kigger på vores masker, så ligger den første her alene, ligesom da vi startede med den første omgang 1, og den næste ligger her i forbindelse med omslag, så omgang 1, 2 ret, og flyt omslaget. Så længe du følger dit maskebillede, behøver du altså ikke som sådan at lige holde øje med, om du er på en omgang 1 eller 3, og det samme med 2 og 4. Noget du derimod skal holde rigtig meget øje med, det er jo så, om du er på en omgang, hvor du skal strikke masker ret og flytte omslaget, eller en omgang, hvor at du skal strikke dit omslag vrang sammen med masken og give masker omslag. Og hvordan ser man det? Jeg hopper lige hen til en maske, der ligger alene, fordi det er nemlig på maskerne, der ligger alene. Den her maske, den kan du se er strikket vrang på omgangen før, fordi vi har den her vrangboble liggende her. Så her der er jeg altså på en omgang, hvor at jeg skal strikke mine masker ret og flytte omslaget. Og så strikker jeg lige hen til næste omgang, så I kan se, hvordan det ser ud, når vi skal strikke vrang sammen med omslaget. Nu har jeg lige strikket mig hen til en af de omgange, hvor at de masker, der ligger alene, skal have omslag, og dem, der ligger med omslag, skal strikkes vrang sammen med omslag, altså en 2 eller 4. Og hvis vi sagde, at jeg lige havde været at sætte kaffe over og havde glemt, hvad jeg var nået til, så kigger jeg igen på masken, der ligger alene her, og hvis vi kigger lige under masken på pinden, så ligger der altså en ret maske. Så derfor ved jeg nu, at jeg er på en 2 eller 4, fordi jeg lige har strikket den her ret, så den skal altså løst af med et omslag, og så strikker vi omslag og maske vrang sammen. Og så vil jeg bare lige sige, for god ordens skyld, at lige om lidt, når du har strikket lidt flere pinde, så vil du opleve, at der kommer sådan en overgang her ved omgangens start. Og det gør der, når man strikker netpatent. Det kan man ikke undgå. Jeg kan lige vise det her på min clutch fra Petit Knit. Der får vi altså den her overgang ved omgangens start. Hvis du gerne vil strikke netpatent uden de her vrangmasker, så skal du kigge på den video, jeg har, der viser netpatent på rundpind med vendemaske.